Nå, hvad er, nå, hvad er det, vi skal have den næste på dag? Jeg skal have denne her, og den koster kun 30 kroner. Det er billigt. Og det er faktisk billigt. Vi skal til Sverige, siger Tristan. Det er fordi, hvorfor er det, Tristan? Fordi jeg har haft 10 års fødselsdag. Tristan har haft 10 års fødselsdag. Så skal vi over og være i Sverige de næste par dage, og Tobi. Og nu finder vi en masse lækker slik. Det er fordi, vi fejrer noget stort noget, når man får et 0-tæppe. Når man bliver 10 år, så må man vælge en stor ting. Tobias han valgte at sætte over til fodbold, og Tristan han... Og Timo er 13 og 40. Right. Og Tristan har valgt, at vi skulle... til Sverige. Ja. Og vi skal til Sverige, ikke? Så de næste par dage, den her vlog, eller hvad vi kalder den, den handler om om slik. Nej, at vi skal over til Sverige. Så Shit, afsted med os. Det er ødet, mand. Slikket her, det er meget billigt. Det er meget billigt slik, ja. Så vi kommer snart til at lave en video. Det kan være, der skal smage noget slik. Det ved man ikke. Det, I siger her, det er, at vi løber på vandet, så hurtigt går det. Det går stærkt til sommerhuset. Smukt og lækkert. En lille terrasse derovre. Og der står to grille. Lækkert. Laura, hun står klar der til at vise rundt. Lige om lidt. Vi kan lige se området her. Ikke? Smukt mand ude i skov. Og kratter det hele. Og der er jo pænt mange stole. Så man kan være mange hop. Nu må jeg hellere gå over. Laura, hun er helt vild for at vise, hvordan huset ser ud. Hej Laura, jeg skal lige min sko. Det er terrassen herovre, som jeg set, så skal faktisk. Ja, jeg skal lige på. Det her, det er gangene, så hvis det er, man så går her. Der står en Fanta i gangen. Ja, hvis man så går ind til venstre. Vent lidt, jeg skal lige skoene af. Så Laura, hun sidder lige der. Ja. Jeg skal lige have skoene. Altså, det er luksus, det her. Laura siger, det er luksus. Det er totalt luksus. Jeg har ikke set det endnu. Jeg er ikke kommet ind. Det er første gang, jeg er inde nu. En lille fin gang. Så er der Tristan, Tobias han synes det var lidt sjovt, der var et gammelt fjernsyn med DVD og en masse DVD-film. Så er der en lille hyggelig stue her. Og herover er bordet. Og det her er kardinerne. Smuk udsigt ud på Lotus. Lille dansk flag. Mor? Okay. Bare toilettet. Tag det her hund op toilettet. Yeah. Og så herinde. Det her det er så. Det er en lille brændovn. En brændovn. En brændovn. Der er en trappe ned. Der er en trappe ned til kælderen. Der er en brændovn. Hvem sover herinde? Hvem er det så? Det er mor. Herinde sover mor. Ja. Og så er der også så er der et gas lige her. Er det jeg sover? Det tror jeg, hvis der er en lille plads her. Nej, det finder du ud af. Og så er der hvad jeg sover sammen med dig, Laura? Det her. Okay, du sover bare sammen med mig. Ja, skal et lille, okay. Jeg tænker. Så det her. Og så her, et lille køkken. Ja, et lille bord. Et bord. Jeg tror, det er sådan et bord, man kan slå ud. Jeg skal lige se køkkenet her. Sådan. Der er et værtsand. Der er et kæmpe værtsand. Ej, jeg er stadigvæk smukt at kigge ud på, hva'? Der skal jeg sgu sove. Okay. Så sover du bare. Er det dig og mig, der sover her? Nej, jeg skal sove noget under. Nå, det finder du det. Okay, og så er det nu din køkkenkost. Nå, der er en masse køkken. Jeg skal gå ned under og se den ned under. Altså, man kan også bare skifte det. Det ser spændende ud, det der er ned under. Ja, yeah. Jeg kan lige få. Siger de. Jeg har ikke set det. Det gør det. Det var værmefug på næsen. Der var Tobi. Værmefug på næsen. Lad os gå ned og kigge. Værmefug på næsen. Så er der, det her det er lidt koldt nu. Der er bordtennis. Billiard. Billiard kan man ikke spille sådan rigtigt. Og så er der, det skal jeg nok vise dig. Så er der sådan her. Så er der sådan lidt lounge, stue og... Så er der en lille bar her. Der kan man lige... Det er jo kæmpe bord, man kan sidde rigtig mange, ikke? Og så er der madrasser, ekstra madrasser, hvis man har noget ekstra med. Der er jo mange værelser. Yes. Skal vi se drengenes værelse og bord fodbold? Yes! Vi skal lige se her også. Er det toilet? Ja, det er toilet. Vi har lige toilet for nederne til os tre. Yes! Det er det toilet. Ja, det er helt fint. Det er helt fint. Så tager vi det her værelse. Det er drengenes værelse. Er det drengenes? Ja. Så tænd lige lyset. Tænd lyset, så vi kan se noget. Der. Sådan. Det her er det drengesværelse. Så en af drengene sover der, og så en anden der? Ja. Nå, altså, lad os se. Hvor med dit? Hvor med dit den? Altså, der er hængekøjsing her. Åh ja, kæft. Der er plads til mange, hva'? Plus de to madrasser, der er ude her. Jeg er rigtig, rigtig gammel. Nå, ja. Er du galt, der er mange, mand? Heroppe. Der. Okay, det finder vi ud af senere. Altså, drenge vil ikke gerne... Og hvad med her? Det er måske sådan en udgang. Der kommer man sikkert udenfor.
Hvad? Skal vi ikke lige hjem til tandlys, og så skal vi lige hvad er der se herhjem? Au. Der er sådan en rastromaskine. Og det er ekstra rum. Der er, ligner et badeværelse eller noget. Hey, Tristan, kom. Nej, her, prøv, stop lige. Jeg skal lige se. Au, så. Nå, okay. Et lille ekstra hemmeligt rum. Der står nogle cykler, hvis man vil cykle. Og så er et ekstra rum. Hvis man vil cykle nogle ture. I det ekstra rum. Okay. Det tager en værke. Nå, hvordan tænder man det? Der er en masse værktøj her. Så det bare tager over. Og der er noget varme anlæg. Det er de meget. Nu bliver det meget mørkt. Så bliver vi bange. Så bliver det bare mørkt. Mørkere, mørkere, mørkere. Det er de meget. Her kommer vi ikke til at være så meget. Ja, der kommer vi til at være. Men lækkert hus. Vi er svære. Yes, og vi ved ikke helt, hvordan vi sover faktisk. Nej, det finder vi ud af. Der er nogle pladser herinde, og drengene ved ikke helt, hvor de skal sove, om de skal sove der eller der. Det finder vi ud af. Så det finder vi lige det. Men dejligt varmt i huset, så faktisk er det ved at blive lidt dårligt, hva'? Ja. Smukt område. Lad os nyde det og pakke ud. Hej, hej. Tak for undervisningen, Lov. Så skal man blande noget godis. Meget, meget, meget billigere end i Danmark. Så over det kom. Så der skal vi selvfølgelig have noget lækkert slik. Men om. Ikke til sådan, vi skal have fundet en masse slik. Det er en selv slik. Jeg ved, om man er længere, synes jeg. Jamen kan du ikke lide? Men vi skal have noget andet, ikke? Ja, men grunden til, at jeg synes, det er ulækkert, det er fordi, det er godt nok mærkeligt med hud, det er i selv slik. Det selv slik. Det synes du er mærkeligt. Nu skal vi have noget slik. En lille aftentur her, og Laura har fundet vejen mod naturreservatet. Det er den vej der. Og se hvor smukt. Ej, hvor er det lækkert. Og fuglene synger. Lækkert lille område. Lad os komme videre. Svampe. Fluesvampe og alt muligt andet mærkeligt. Nu går vi bare ud og går videre derude. Se området. Det er godt nok lækkert. Så nogle af de der svampebilleder, dem snakker Laura lige ovenpå. Eller en af de andre. Lækkert område. Her er en stentrold. Man kan se øjnene og munden. En lækker bisken. En chokoladesvamp. Vi er sikre på, at den smager af chokolade. Man skal nok ikke smage på den. To grøser på en stentrolds hoved. En lækker fluesvamp. Den er rigtig lækker, men stadig ikke lader man spise den. En leverpostejsvamp. Den skulle smage af leverpostej. Og hummem. Her der har vi en sliksvamp. Det er ren slik. Oho. Det er den knap, der er med i Vild med Talent, når de skal trykke dem ind. Det er Vild med Talent, svampen. Ingen kommentar her. En slikpind på bakken. Det kunne godt lide en slikpind. Ja. Det er så der en troldende bord. Kan I se en? Og en brystvorte svamp. Ligner lidt en brystvort. To friske gutter, der slapper. Ohohoho. En lille svensk hytte. Det er der, vi sover og bor. Igen tænker jeg på slik. Man får lyst til at æde dem. De er dejlige. Den ser så ikke så pæn ud. Den ligner noget slim. Den er ikke så lækker. En lille abe på et skilt. Endnu en abe på et skilt. Her der har Laura fundet en til troldehulen. Her. Det ser super godt ud. Pas på, at I ikke glider på mosen. Sådan der blev sagt, det ligner. Hvis man bare går ind sådan her. Ja. Det er rigtig lækkert, mand. Det er bytosserne, der er kommet i skoven, hva'? Og som vi så lidt tidligere, ikke? Det var, vi så en fluesvamp. Ej, vi har set nogle svampe af det. Super. Kan vi ikke lige gå herind, og så kan vi se nogle af dem, om der er nogle. For mig. Og Tristan har fundet noget herovre. Der er jo svampe alle vejen jo. Vi har aldrig regnet med, at vi skulle ud og kigge efter svampe. Men den er jo lige så høj som Tristan. Hold da op, hva? Prøv lige at tjekke, hvor høj den er. Der er myg her. Prøv at se, læg mærke til munden. Et øje og et øje. Og ved I hvad? Ved I, hvordan det er? Det var tilbage dengang, da troldene eksisterede. Så det her, det er faktisk et troldehoved, som er forstenet. En af de helt store trolde. Jeg vil ikke trolde. Masser. Og
Og hvis der man, hvis der man banker det i stykker, ikke? Og ved du, hvad de siger? Sådan siger trolden. Men jeg tænker, at det her er den sidste, det her er den sidste film for, for anden dagen i Sverige. Og i morgen, der skal vi hjem. Så, så det bliver nok ikke den længste video i morgen. Men vi, klipper alle tre dage sammen til en film, så den bliver nok lidt lang alligevel. Men, smukt. Sindssygt smukt. Og der er mange myg her. Der er simpelthen så mange svampe alle vejen her. Så vi har, vi skal prøve at spise en masse svampe, som vi aldrig har smagt. Tobias, han skal smage fluesvamp. Kom lige. Prøv at se det her. Fordi det er armbåndet. Det er for lejlandet. Lad os komme videre. Aste. Gus. Det er mosekonen, der brygger. Det er over det hele. Smuk aften. Det her, det må så være afslutningen for dag 1. For det her smukke, smukke, smukke område. Ej, det er smukt. Det er smukt. Tobias i bordtennis her. Det er det sidste, vi gør i dag. Og han får en ordentlig røvfuld. Og det er ikke noget med at græde, Tobias. Jeg vandt over ham i går. Og sådan er det bare. Hej, hej. Det er morgen, og selvom klokken er 8. Og jeg kan se støvlen, der flyver rundt, mand. Og selvom klokken er 8 om morgenen, så er der så god mørkelægning, så det er helt mørkt rummet. Og Laura, det laver Laura om morgenen, når hun så... Der er tre gardiner. Hold da. Prøv at åbne døren bare for sjov skyld. Og så se. Hvor er det her? Man går fra din mega lækker. Ja, det er lækker. Kan du ikke lige filme ud af døren? Bare lige for, at de får sådan et morgen. Et morgenview over. Så kan man lukke den. Ja, ja. Ja, det er sådan, I kan se sådan, der er lys, og det er fordi, vi har lys på. Ja. Så har vi en masse gode ting her. Ja. Og grund til, at der er så lyst til for hjertet, fordi da vi har... Ja, fordi når, hvis der vi sender lyset af, så hedder bare helt mørkt. Jeg kan ikke se noget som helst. Men velkommen til... hvad skal man sige? Velkommen til dag 1. Nej, ja, det er dag 2. Så det er spændende at se, hvad vi skal. Også er det uhyggeligt at se så meget støv, der flyver rundt i luften. Ja, men... Uden at man tænker over, at det er der. Se. Det er lidt vildt. Godmorgen, Tobias. Godmorgen, Tobias. Der er så meget støv, der flyver rundt. Prøv at komme og kigge dig. Prøv at se. Prøv at se, at det er støv, der flyver rundt. Uden at man uden at vi kan se det med øjnene. Jeg kan godt se, at der er noget lys på. Ikke? Der var støv af mig. Ja, jeg lukker ned nu. Men i gang med dagen. Rimelig stor hoppe, halløj der. Skal vi ind her? Busfabrikken hedder det. Lad os gå ind og se, hvad der er for. Der er gang i den, du. Og så er der rimelig stor rutsjebane der. Kan du komme helt op, Laura? Det ser meget fedt ud. Vulkanen. Bare også se den der Ballerup. Det er også. Det er nok det samme. Det ser meget fedt ud. Er det okay land, eller hvad? Jeg ved godt, det er ikke lige så stort, som det er Ballerup, siger du. Nå, det er godt. Vi leger videre. Så er det Laura. Ja, der er fart på. Der er fart på. Jeg har lige prøvet en gang også. Sådan, mand. Hallo. Og Laura er på vej.
Men jeg også kunne hoppe op der. Hjælper du hende? Hjælper du pjammen til Laura? Nå, hun kan selv. Hun kan selv. Fedt, fedt. Det er meget godt gået. Lige kalkituren. Hup. Sådan der. Bare ligge den. Der var i trampolinen. Jeg tog vist op nu. Den stille og rolig lille Kambado. Kambado! Hey, woohoo! Sådan. Er du okay? Var det fedt? Skal jeg lige prøve også? Ja. Eller må børn af? Må... De sokker kunne ryge på. Har du ikke taget det både for mig, så jeg ikke bliver våd? Nej. Der står ikke noget med at vokse ind på, vel? Men er man hyggelig sted? Ja. Det er dig. Det er dig, der har valgt alt det her. Det er vi sgu glade for. Testeren 10 år. Du er blevet 10 år for længe siden, men det er dig, der har valgt, at vi skulle en tur til Sverige og til Thailand her. Nej, jeg valgte ikke det her. Har du valgt ikke Thailand? Det var en overraskelse. Det var en lille overraskelse. Som vi godt kan lide. Nå, lad os... Gå ud og kigge på svampe. Jeg skal ud og kigge på nogle svampe. Det er som vi gjorde i går. Men jeg tænker også, at vi i den her film får klippet nogle spil ind, vi spiller måske. Hvis vi får spillet overhovedet. Det får vi at se. For at se, hvad den her vlog den bliver til. Vidste du godt, at det er PewDiePie, han kommer her på Sverige? Nummer 1. Ja. Så er vi jo i gang med anden dagen. Stille og roligt. Og vi har spillet bordtennis, og her der bliver spillet billard. Den blinder mig, mand. Ja, jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg skal lige have slået fra lyset. Men det gør det okay, når det er hernede. Og Laura, hun er ved at tæve drengene. De har spillet, de spiller både med om de spiller om cigar og bajer. Er det sådan der? Ja, det er cigar. Hvem der får flest? Lige for at fik jeg 4 point. Ja. Oj, det var tæt på. Men man er skide hyggelig, så der bliver nok gamet lidt. Men hvad er det, vi skal lige om lidt? Er nogen, der... Kan du fortælle det, Tristan? Vi skal hen Tristan. I Europas største lejland. Europas største lejland skal vi hen og kigge i. Og dernede, der er jo dart. Det glemte jeg lige sige i går. Det er jo hånden i den der. Prøv lige at komme. Det er jo sindssygt hyggeligt. Prøv lige. Vent lidt op. Og det der mega bord. Der er bordforbold, der har vi slet ikke været på nu. Og så er der sådan en mega lang bord. Så jeg kan i hvert fald se, at man godt kan lave nogle... Man kan lave nogle fester, og der er mange heroppe, ikke? Mm. Men nu skal vi snart afsted. Nu skal vi snart afsted i Lejland. Fordi det er... Hvad siger du? Grunden til, at vi kan det her, det er fordi, at vi kan få det billigere. Vi kan få det billigere. Men det er fedt. Luksus. Afsted. Det er afsted til Lejland. Det er Europas største. Lejland. Og at der var en Netto oppe i Sverige. Er det ikke lidt sjovt? Nej. Det er lidt sjovt. Så måske ser den anderledes inde i, end den, der er i Danmark. Hvad tror du? Du kan se, noget af rugbrødet er det samme. Men det måske... Prøv at se, hvordan de skriver. Altid. Frosk, aldrig frosset. Altid frisk, aldrig frosset. I stedet af i sommerhuset. Skal vi hjem i dag? Og lidt lækker morgenmad. Jys. Og det er lidt sjovt, ikke det der med at læse? Det er lidt sjovt at læse det der på mælken, ikke? Man ved nærmest ikke, hvad det er. Så det er det yoghurt. Og hvis I kan det svensk, hvad tror I så, at det her det er? Mælk. Nemlig. Prøv lige se, når man kigger ud, hva'? Til den ene side. Og der står en lyse. Se den anden side. Ej, hva'? Så kan man gå ud i skoven og finde trolde og svampe. Som I har set på den her video, så har vi fundet mange svampe. Så hvis man er til det, vi tør ikke at spise dem selv, fordi vi ved ikke nok om det. Og det er også en rolig idé. Man kan krasse af, så det er ikke så godt. Hvem skal krasse af? Det betyder dø, hvis man spiser de forkerte svampe. Så lad være med det. Det er et lille råd. Men nu skal vi bare spise noget morgenmad og så rydde op. Og så stille mod Roskilde igen. Fino, velkommen til jer bare. Hvor meget har Tristan i billigere? Nej, det var godt. Tag lige et skud, Tristan. Tag lige et skud hurtigt. Vi spiller om en kasse cigar. Yeah. Og så...
Og så en plads, og en plads whisky. Ej, film engang, du ramte den. Flot. Tristan, han gjorde det helt rigtigt der. Det var godt gået gammel vej. Han fører. Det er fire ned på én gang. Fire ned. Her. Fire ned. Sådan. Så må der dabbes. Der må dabbes i stuen. Nej, det går. Det var i kælderen. Der var ikke nogen, der ville dabbe. Og pas på, I rammer en anden. Så er det tilbage til Danmark. Nu gider vi sgu ikke, der regner alt for meget i Sverige. Så nu skal vi tilbage. Er det rigtigt? Vi gider ikke alt det regnvejr i Sverige. Så vi venter på færgen. Et eller andet sted. Et eller andet sted derude. Så er vi hjem til Danmark. Endnu er vi lige kommet hjem til Danmark. Og der er ikke en sky på himlen. Så måske skulle man bare blive i Danmark, Tristan, og ikke tage til Sverige. Det var mest hyggeligt over Sverige. Ja, det var sindssygt hyggeligt. Det var det også. Det var en god tur. Men den næste videolog, hej vi er, den bliver, hvor jeg skal til Italien. Så hele den her uge, der skal jeg til Italien og ned og se Formel 1. Så jeg skal nok have masser af gaming, apps og alt andet gej. Men lige nu er det bare lige vlogs de her dage. Så nok nå det hele. Bare roligt. Og morgen. Så passer det lige vej også. Det er rigtigt, Nicolaj, han kommer. Hej hej. Tak fordi I så med. Der starter en ny inden længe.